Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Viking. Her er fat i en super smart sneaks lavet den her flotte orange farve. Der er hvide detaljer på, og så er der gummisåler nedunder, så den er god, slidstærk og dejlig blød at gå på. Det er en unisex-model, så den passer både til piger og drenge, og den kan indstilles med størren. Den er lavet på en lidt slanker læst, så den passer lige til den her teen-gruppe, der er stor brug for. God fast hælekappe, aftagelige indlægssåler. God del i at imprænere din indbrug med en god ruskens imprænering. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.